midt i Jylland ude på landet. Langt væk fra byliv, ja faktisk langt fra alt andet. Bor der en flok af unge kreative sind, som søgte ud mest for at søge ind. Og disse smukke unge mennesker, de kommer gerne fra fjerne egne, ja fra alle vegne, for at lære designe og tegne. Nordmænd, islændinge og svensker, jeg kunne blive ved. Afrikaner og japaner er jeg til. MAP får den fede idé, men vil jeg javde til grafikerne over. Tjek stil, glip og klunds og arkitektur af dem, som aldrig sover. All night long, jeg fire linjer er alt, hvad der skal til, for at skrive noget så smukt som DSD. Og i et helt eller et halvt år, går vi amok i pap, kort sagt, laver modeller eller broderier og grafiske lækkerier. Vi ved jo godt, det hele handler om en god proces, om at blive bedst. Vi kæmper, vi knokler, vi arbejder hårdt, men vi elsker det, vi laver, så vi har det sjovt. Vi lærer, at design kan mere, end de fleste antager. Det handler om at tage ansvar, at former og farver har vi været vores egen. Men et ret så godt tegn på flot design, vi lader os ikke begrænse af landegrænser i vores mosaik af mennesker. Kommer folk sammen, fortæller os om at spise sundt og ikke få stress. Vi går i dialog med psykologer, en sexolog, som også synger jazz. I samme tider kommer der god musik, som gider sørge for, at vi får rystet hopter. Vi er på det shit igen, der med vild smitter den der sang om en helikopter. Vi dyrker moshpit og spiser bønner, for vi så ned med sved, og vi går op i krop, men det er også godt nok, hvis nu man eller vil have hotdog. Vi ved, naturens lov belønner kettle swing med en Burger King. Vi kæmper, vi knokler, vi arbejder hårdt, men vi elsker det, vi laver, så vi har det jo sjovt. Vi lærer, at design kan mere, end de fleste antager. Det handler om at tage ansvar, at former og farver vi hver vores egen. Men et ret så godt tegn på flot design, vi lader os ikke begrænse af nogen grænser. Og så er der Heidi, wow, hun er dejlig, stærk som stål og altid frisk og frejdig. Med drømmehold i ryggen, det er himmeriges køkken. Gang på gang på gang på gang på gang bringer de lykken. Og de skønne pedeller, de er der hver gang det gælder. Skifter pærer og reparerer der som smælder. Jakob manden bag roret, smukke Birgitte på kontoret. Pengejern og lærerne, og byd du velkommen til koret. Vi kæmper, vi knokler, vi arbejder hårdt, men vi elsker det, vi laver, så vi har det sjovt. Vi lærer, at design kan mere, end de fleste antager. Det handler om at tage ansvar, at former er farver. Vi lader vores egen et ret godt tag, flot design. Vi lader os ikke begrænse af landegrænser. Og det kan ske de der deadlines, tynger slutterne ned, men der er altid stærk slutter at støtte sig ved. Det bliver fredag, vi finder energi igen, når vi danser. Men lørdag morgen er der chancer, vi deler som alle, der lever så tæt. For nogen er det hårdt, og for andre let. Selv hvis det ikke er med vilje, så får man familie i denne mosaik af mennesker. Vi er en mosaik af mennesker. Wow. Vi er en mosaik af mennesker.